Ja, altså for en små 10 år siden eller mere, blev jeg bedt om at lave et monument til Dan Turèll. Og til at starte med, så spurgte de, vil du lave en lille byste af Dan? Så støber vi den i bronze, og den kan stå på en granitsøjle. Nu har jeg jo kendt Dan i rigtig mange år, ikke? Og jeg ved, at hvis jeg lavede det, så ville han rotere i sin grav som sådan en lørdagskylling. At hvis de havde sagt, at jeg skulle lave den byste, så havde jeg sagt nej. Ikke fordi jeg ikke kan lave det, men du kan diskutere, ligner det eller ligner det ikke? Skal han have hat på, og skal han have en smøg på? Og, altså, det er næsten ikke til at bære. Og så mange af de der byster der på en granitsokkel, og så skulle han stå hen med biblioteket. Og så var det også fordi, at det ville ikke være stort nok i forhold til, hvad Dan har foretaget sig. Og også fordi han har været vanvittigt god til at sætte bogstaverne rigtig sammen. Jeg vil hellere lave et monument for Dan, hvor alfabetet peger på ham, og det peger på, at vi andre også skal passe på det. Hvis det er sådan, at normalt sunde mennesker, så vil de da sige, at det er da interessant, at man har lavet en plads for Dan Turèll. Jeg vil også håbe, at andre byer begynder at sige, hvem er det? Hvem er det? Hvem har boet i vores by? Hvis du må tage Odense, hvad vil Odense være uden H.C. Andersen? Altså, hvad vil København, hvis vi ikke havde en Søren Kierkegaard?